Yes, så i dag er vi taget til Ebeltoft, den første 18-hullers bane, vi kommer til at spille på kanalen. Og det foregår bag mig, og den er en del af Syddjurs Disc Golf Club, som vi også er en del af her, Disc Golf Skutterne. Og i dag der har jeg Jasper med i dag, som sædvanligt. Banen er meget skiftet i højdemeter og meget sådan, har sin egen karakteristika, så lad os bare komme ind i det. Yes, så hullet 112 meter, og vi kan se kurven hernede, og det er en par 3, og vi spiller fra hvid tee, som er den sværeste. Der er også gul og rød, men der er blevet lavet markeringer på de hvide tees, så det er dem, vi tager i dag, så der er en lidt bedre viewing experience. Ja, jeg vælger en Vulture Tour Series til de der 112 meter af det. Så lad os se, hvordan det går. Ja. Er det safe? I hvert fald ikke OB. Ja, jeg glemte at sige, at der er OB. Alt andet end det sådan en lille indhegning, der er en sti her. Og så fodboldbanen, alt det rundt om det OB. Jeg håber, det kan, man kan forstå det, men man kan sikkert se det på det her. Jeg går OB de sidste sådan måske 4 gange, og så starter med en double bogey. Det er ikke særlig fedt. Så jeg prøver i dag, og så kaster den lidt længere ud over, ikke så meget hejser. Så ikke OB, og så ja, må vi se, hvordan det går. Hvor er den hen? Ja, han gik OB. Ja, den er OB. Jeg tror, vi tager en mulligan. Ja, samme for mig. Vi prøver igen. Jeg gik lidt for safe. Ja, okay, den ser fin ud. Hvis den ikke er OB long. Banger, det er fint. Ja, nice. Den tager jeg. Den tager det er OB. Nå, vi prøver igen. Jeg har en Athena, en fairway driver i stedet for. Lad os prøve. Det er smukt. Den er... Wow, jeg har aldrig kastet bedre kast på det her hul før. Den, den ligger parkeret. Jeg håber, jeg kan se det. Den er fucking idiot dernede. Altså, vejret i dag er jo meget fint, ikke? Men der er lidt vind. Der er altid lidt vind her i Ebeltoft, men altså, han er tæt på vandet, så er der ikke så meget at sige til det. Han kan slet ikke finde ud af at snakke. Vejret kunne, altså, kunne ikke være bedre. Yes. Der er et lille pot tilbage. Jeg er rimelig god til at ramme de her pots her på tiden. Så. Kom igen. Ja. Tab ind. Tab in. Nå, godt pot. Som god sportsmanship, så markerer jeg lige mit kast, og så... Godt pot. Tak. Tak, Jasper. Tak. Nå, jamen... birdie. Yes, mens vi lige går op til hold 2, så... Jeg vil gerne lige sige, at... nu har vi udrustet os med lidt mere udstyr. Og det ser jo super ud af... har du nogle kommentarer til det? Næste hul, 77 meter. Vi er ikke nået det. Yes. Hul 2, 77 meter par 3. Og jeg vælger en MD, fordi vi skal direkte... Vi skal direkte den vej der. Ned af den der lille gap. Og så ligger den en 20-30 meter længere nede af gappen der. Jeg bliver skubbet ud. Okay. Jeg er bare en boss. Min boss er lidt understabil, hvis jeg bare ripper den lidt. Så jeg håber bare, jeg kan ramme gabbet. Det er det sværeste. Den kommer også ud lidt. Lidt for meget hejser. Tje. Ja. Vi ligger begge to sådan. Ja. Ikke nede i gabbet. Jeg ligger i hvert fald foran. Jeg lander, vi ligger sådan lidt rip-rap-rup-agtigt her. Men jeg kaster en Luna. Og kurven er lige dernede. Se, hvad den kan. Oh my god, det er slet ikke langt nok. Nå. Ja. Jamen, yeah, standard procedure. Det var ikke langt nok, men den går nok. Godt layup. Ja, jeg tror bare, det er en lille forhånd pitch out, så jeg kommer ud på fairway. Nok den nemmeste.
kommer jeg ud af fairway igen. Ej, det er fint. Nok. Jeg har bedre look derfra i hvert fald. Det er fint. Jeg prøver at give lidt Annie ud af hånden, og så lader disken gøre sit arbejde. Bare putter, så jeg ikke kommer ud for langt. Ja, han har sgu lidt en hård dag i dag, ham der. Han tager det ud på naturen. Jeg tror bare, jeg prøver at tage putter, og så bare lader disken gøre sit arbejde. Par 2. Ja, det var lidt bedre. Den ruller. Den tog turen helt vejen nedad, den der, tror jeg. Ja, jeg har lige en lille gap her imellem nogle træer. Og så prøver vi at lade disken gøre arbejdet. Rul. Fuck. Yes. Godt. God disk. Godt putt. Nå, det er jo så double bogey safe. Nu. Nej, det gør vi simpelthen ikke det her. Jesper! Nå, i mellemtiden, så vil jeg lige tage vind en gang. Og så kan I nyde hans udseende dernede. Jeg er for mindst 9 på den her. Nå, tak. Bare lad potteren gøre arbejde. Jeg kom fremad. Yes. Det var sgu da meget fint. Jeg flytter mig lige en gang. Det er nok det værste, jeg nogensinde har prøvet det her. I det mindste var det et godt putt, jo. Ifølge statistik, så er det her også banens sværeste hul. I hvert fald frontline. Og det kan vi jo... jeg kan jo sige, at statistikken ikke lyver. Så, sidst... Jeg fik bogey. Sidst. Jeg plejer at gå plus 8 normalt på den her bane. Og jeg er plus 8 nu. Hul 3 er 68 meter. Og det er sådan en lille right to left op ad skoven der. Og der er nogle stube i vejen, så man kan ikke lige lave sådan en kravler op ad gennem jorden. Eller op ad jorden. Så man er nødt til at holde den lidt højt. Og så, ja. Det er fint nok, at han tager sådan en der efter den der skandale der. Nå, vi prøver. Jeg rammer en af de der stube, der jeg snakker om. Close. Jeg har tænkt mig at spille videre, som om at de første to huller ikke rigtig har været der. Så nu har jeg lige taget en lille kondi, så nu er jeg klar igen jo. Jeg er even. Skete der? Til venstre? Ja, den er... Ja. Ja, det er fint. P2 potter. Lille baghånd her, der er en gren i vejen. Bare gå i. Ui, short. Close. Tak. Bagt. Short. Nice putt. Tak. Sådan. Jeps. Tap in. Godt putt. Yes, hold 4. 101 meter. Sådan lidt en laser dead straight den vej der. Igennem træerne. Du kan også godt køre en hejser eller en anden hejser. Træerne er ikke høje nok til at forhindre det. Men jeg kører en vulture direkte igen, ligesom for holdet af. Den har ramt et eller andet. Den er short. Lød til at ramme et eller andet. Men jeg tror, jeg har et pot. Måske et langt pot. På grund af modvind kører rave. Min rave er rimelig beat in. Så jeg håber, at den måske flipper lidt op.
griplock. Kommer tilbage igen. Den kommer faktisk. Ja, okay. Ja, det var long højre. Igen. Går det ikke så godt? Det er tre håndbold grebet i en rave. Så jeg tror, jeg skal prøve at lave et eller andet. Jeg skal bare ud. Ja. Yes. Jeg har 12 meter til kurven måske. Kom lidt sjovt af, men ligger fint til et pot her. Slet ikke langt nok. Nå, det var bare et layup. Godt layup. Par. Godt layup. Tak. Jeg skal bare udenom. Jeg skal bare udenom, så jeg ligger til en bogey. Heldigvis. Ja. Ja, det var lige sjovt nok. Ja, layup. Prøv at port. Ui, jeg troede fandme lige. Det var Mr. Cameraman. Bogey safe. Lidt vind. Det går godt i dag. Kom. Følg med. Der er lidt vind i dag. Det er sådan ærligt 3 meter, det her. Det kan du godt. Bare gør det, du plejer at gøre. Har du mærket den her vind? Ja. Tak. Godt pot. Den er pis. Tak for det. Godt pot. Tak. Par til mig, tak. Så er vi kommet til hul 5, hvor vi lige har lavet nogle adjustments til hullet. Og teepanden er her nu, og det er også officielt for UDisk blevet ændret nu. Hvor vi skal hele vejen ned igennem, og så er der en gap i skoven dernede af. Men det er lidt svært at se nu, så håber, at man kan se det ordentligt på drone footage. Yes, så det er par 4 nu. Det var par 5 før. Par 3, det er hul 5. Ja, 144 meter, 45 meter, 145 meter. Og jeg tager en destroyer, fordi vi skal have noget distance på. Flip. Fuck. Flip. Jeg kommer aldrig til at flippe den destroyer. Jeg early releaset virkelig hårdt. Yeah. Okay, understabil. Så ja, give den lidt meget hejser måske, på grund af modvinden. Og så bare se, hvad der sker. What? Jeg troede, at du var helt fucked, men du kommer over til mig. Ja. Den blev lidt høj. Ej. Ja, det går jo sådan der nogle gange, jo, kan man sige. Ej. Early releases og dårlige kast. Ej. Ja, yes. Jeg prøver bare at køre spike. Spike har jeg så ind over. Der er ikke så meget. Jo, jeg kunne godt bare lægge op til en par dernede, men det er også kedeligt. Det ser sgu nok godt ud, det der, tror jeg. Jo. Måske. Jeg føler det der, det er godt. Måske. Jeg ved det ikke. Yes, så jeg prøver at gøre lidt det samme som Jasper over. Jeg er lidt mere pinched off, så jeg kan ikke rigtig lægge op med min new go, yes. Jeg kan høre grene, der vivler og vamler derinde. Dernede i hvert fald. Stadig i gang. Ja. Derop. 7 meter pot tilbage. Vi prøver. Hvor er det fucking layup, I guess. Mit approach var bedre, end jeg troede. Så jeg ligger lige her. Birdie. Nice birdie. Tak. Nice pop. Ja, sådan det. Hold 6. 72 meter. Det er bare ned til samme kurv som før. Banen er i gang med at blive lavet om lige nu. Så det er kun midlertidigt, at det er samme kurv. Det er bare lige ud. Så er der nogle træer på højre side, som jeg håber, man kan komme igennem. Jeg kører bare forhånd overstabilt. Og så håber jeg, at jeg kaster lige. Ramte 3. Yes. Jeg er ikke den store forhåndsskud, så jeg kaster
Origin baghånd, og så prøver jeg selv bare, at jeg kan holde den lige, og så måske fade lidt til højre bagefter. Yes. Kig til højre. Ja, det er fint. Ja, ja. Åh, my god. Åh, der er myg over det hele. Overstabilt igen. Prøver bare at se, om jeg kan pitch dig af. Lang luk. Ja, fint. Lang pot. Ja, okay. Jeg står i midtcirkel 2. Putting, den er lidt i progress, men vi prøver et jump pot. Oh my god. Close. Close. But no pills, som vi plejer at sige i Danmark. Nice bed. Tak. Podcast. Adam, putt. Du må ikke kaste igen. Ja. Yeah. Par til mig og... bogey. Det kan ske. Videre til hul 8. Eller 7. Yes. Hul 7. Det er lidt fucked lige nu, fordi at, ja, som sagt er banen under konstruktion. Men på UDS, der står der, den her, den er 101 meter, men den er kun 64 direkte dernede. Og der er også en forhåndslinje, hvis man går ud over sådan den vej der. Men jeg kører Nastina direkte ned igennem midten her, så ser vi, hvad der sker. Så god herfra? Ja, jeg tror, den er god. Jeg kunne lige se lidt mere, end I kunne, men lidt venstre. 5-6 meter pot, tror jeg. Jeg prøver at passion. Jeg skal bare lige ud. Jeg er helt ikke, om jeg kan finde ud af, men prøver. Godt kick! Sindssygt dobbelt pingpong kick, mand. Holy fuck. Crazy. Jamen, det redde hans dag, det der. Jeg tror, altså, han har været over på 6 fairway. Hold da, han er nok ret. Ja, det er nok en forhånd til et eller andet mærke. Måske. Ja. Kører forhånden overstabilt. Og håber på, at jeg kommer igennem noget træ eller et eller andet. Nice comebacker. Hvor skulle han? Godt layup. Godt putt. Tak. Birdie. Det var lige, hvad den ikke kom i. Yes. Hold... hvad fuck? Sorry. Yes. Hold 8. Ja, det er det. Der er lige blevet lavet noget plads til teapad her. Og vi skal op herop. Normalt er det her et forhåndskast, men jeg er ikke så god til forhånd, som I ved. Så jeg kører en baghånd, og så smider den ind i bakken, og så prøver jeg at se, om jeg kan lave noget skip plate deroppe af. Jeg ved ikke, hvor langt hullet er. 60 meter. Yes, og hullet er 60 meter. Det var sådan en lille chef's kiss på træet deroppe, men en lille pot. Ja. Forhånd, Halo Rave. Se om jeg kan ramme. Ja. Det var forventet. Pitch up zone. To right side. Nice bed. 3. Åh, du har den da. Vores disk ligger. Det var par til mig. Par til mig. Hul
9, 63 meter, hvis du lige kan følge med mig her, tak. Så har vi kuren hernede, så det er sådan, vi står lidt op på sådan en radio tower-ish nede her nu, sådan en kæmpestor platform. Og så har vi hullet hernede, så det er sådan en lille touchy baghånd, forhånd, hvis man har noget meget stabilt, og jeg kører en Beat in Luna. Den er sgu da god. Ja, sådan er parkeret. Glitch. Glitch til det øverste bil. Den er god nok. Jeg skal bare ned af. Ball! Yes. Måske OB. Ja, det glemte jeg at sige. Der er OB. Der er OB før sten. Alt foran sten. Ja, kom lige over OB'en. Heldigvis. Ja, fint. Ja. Nice. OB'en, det er alt bag den her sti her, bare lige til info, ja, hvis vi skal spille. Og vi stod, ja, der er en gap deroppe. Jeg lå ret parkt, så det er bare... Ja. Bum. Hvad sagde du? Hold da op, et voice crack, der var der. Nej, det var meningen. Nå, okay. Hvordan prøvede du at lyde som en eller anden impression? Eller? Mo. Hvad? Mo. Mo? Åh, oh, yeah! Nå, tak. Ja, godt pot. Tak. Jeg fik birdie. Jeg fik par. Det er super. Videre til hold 10. Hold 10. 100, jeg gætter på det 171 meter, tror vi. Men det er direkte over sådan en kæmpe valley, mega fed elevation her. Og jeg kører en nuke, SP nuke, for at være præcis. Prøv at se, om vi kan flippe den lidt over, og så ja, park den, ikke? Flippet ikke helt, som jeg havde forventet. Ja, den ligger ud til venstre pin high-ish. Ligger lige i kanten. Ja, det er lidt slip i det der. Det var også derfor, ja. jeg gik kun frem til halvdelen af T-padden, fordi det er lidt slip i. Grace. Beat and Grace. Prøv at flippe den lidt. Lad den fade lidt til højre. Kom tilbage. Ace. Bare i. Flip nu. Ja, jo. Og så ned, læg der. Pin high. Ja, også pin high. Cirka samme sted. Åh, ikke langt nej. Par fint. Damn. Jeg gik meter eller 2 meter for langt, åbenbart. For pin. Og nu må vi se. Det var sjovt, hvis den rullede helt meget ned ad bjerget, ikke? Nu når du har sagt det der, så... Se mig om 5 sekunder. Åh, nej. Ui, godt bud. Damn. Kom igen. Ja. Crazy. Tak. Yes. Godt det var part. Bare lame frame, som vi kalder den her på kanalen. Double power. Double power. Super. Vi er til hold 11. Hold 11. Par 4. 125 meter. Og vi skal kaste this way, og kuren ligger lidt op på en bakke, lidt op på bakke, så det spiller nok som lidt længere end 125. Men det skulle i hvert fald gerne i statistik være banens nemmeste hul. Så lad os komme i gang. Jeg smider en nuke, ikke OS, nuke SP. Nuke SP? En SP nuke. Okay. Jeg smed den lige på en lille Annie, fordi jeg vidste godt, at der var noget medvind, der kommer, så gav den lige lidt hjælp. Beat and Grace igen. Gå efter et hejserflip. Pakt. Han kommer til at fuck den her gevald lidt op. Han pakker den ikke. Boom! Nej! Fuck, det var højt, det der. Hvorfor er det så højt? Du kastede syg hejser, sådan helt spike hejser. Jeg bliver distracted, når du gør det der. Sorry. Jeg tager den igen. Sorry. Hvad mener du med, at du tager den igen? Jeg tager den igen, men jeg kaster igen. Okay, fair nok. Okay, så kan I lige se, hvordan han ville have kastet. Ja, det her, det ville være med rigtig godt. Det kommer til at være værre, det der. Det kommer til.
Lad være! Stadig høj, men altså, det er godt diskvalg. Damn! Oh my! Okay. Hvad siger det? Bare... Ja, det skal bare deroppe af, og så over træerne. Så den kom ind i træerne. Han har et 4 meter pot eller sådan noget, tror jeg. Jeg kunne lige se lidt mere. Jeg har lige det upshot. Jeg prøver at kaste i stedet for pot, fordi det kan godt gå galt for mig nogle gange. Så. Ja, ja. Bare et layup, det er fint. Det er jo birdie. Birdie. Jeg er der fra min spikehejser, så det er lige 4 meter. Par. Ja, kom igen. Par. Nice par. Og pot. Hvad fik du? Nå, triple bogey. Birdie. Det er derfor, at det her hul er det nemmeste på banen. Hvad var du fik igen? Jeg fik ace. Nå. Ja! Ja, sorry. Nå, hul 12, det er banens signaturhul. Og det er fordi, det er Danmarks længste par 3. Det er 163 meter direkte ned af bakke. Så det skal jo nok blive spændende. Jeg smider en force, SP. Ja. Hvorfor tønder den der så meget? Det er en force. Okay, den tønnede gevaldigt meget til højre, den der. Ja. Jeg er lidt bange. Jeg skal jo bøtte den her, ikke? Hvad sker der? Beating Grace. Beating Grace. Shit. Hvis du har kastet den der nedad, så har den været sygt god. Du kaster den op, dog. Ja, jeg tønder lige lidt over, men jeg har stadig et look. Jeg bruger lige min MD1 her, så jeg lige kommer over. Oh, det var sgu lige joink. Ja, parkt. Kom lidt long. Unlucky. Du parkt jo. Han kan ikke høre mig. Det er sjovt, fordi vi får nye mikrofoner, så han kan ikke høre mig. Selvom det lyder for jer måske, at han kan høre, så det kan han ikke. Ja, det er way short. 5 meter short. 8 meter short. 10 meter. 8 meter. Sådan 8-9 meter short. Nice putt. Par. Hvordan skete det der lige? Det var ret right side, tror jeg. Ja. Og der var en correction. Her børn, der kan I lære noget. I kan lære noget af den her, det han lige gjorde. Hvis I bliver ved med at prøve at fejle og ikke tør. Nej, hvis I... Okay, børn, det kan I lære noget af det der, som han lige gjorde. I skal kunne ture fejle, fordi at, hvis man ikke tør fejle, så lærer man aldrig at korrekte sig selv. Tænk over det. Pot nu for helvede. Hvad laver du? Sorry for at grine. Godt pot. Hold 13. 78 meter. Direkte næsten op ad bakke. Jeg vil gætte på, at der er en 12-13 meter deroppe af, eller sådan noget. Så lad os prøve. Jeg tager en Hades, fordi at, den skal have noget flip, når man skal kaste så meget opad. Ja, ikke højt nok, men altså, vi ligger på fairway, ikke? Så jeg klager ikke. Nej, jeg gør det samme. Meget understabil disk. Skal bare deroppe af. Shit. Den flippede endnu mere end min beat in Hades, den der. Det var en 9-2 disk fra et eller andet mærke, vi aldrig har hørt om før. Vi fandt den på et tag. Jekun. Jekun disk. Jekun disk. Så er bare lidt understabilt. Skal bare deroppe af med forhånd. Nej. Jeg troede, det var flot. Ja. Kom op af. Fint. Kaster lige ned et træ.
det mener du ikke. Vi tager en bogey. Det er også på tide. Der skal ikke noget for ham. Ah, den var lige face nok, den der. Nå. Vi tager den såkaldte bogey. Godt bud, ellers. I det mindste ruller den ikke her vejen ned. Nok. Ja, det var det. Thomasen har ramt toppen der, så har den været uha, puha. Ja. Godt part. Tak. Det var så en bogey. Men lad os se, om vi kan få en bogey eraser slash birdie næste hul. Se, vi kan få det er det sværeste hul i banen, så det bliver nok lidt så hårdt. Men... ja, tak. Godt pot. Tak. Yes, hul 14. Som sagt, nok statistisk set også en af de sværeste huller på banen. 208 meter par 4. Og hullet ligger helt op, næsten op ved de bygninger derovre, I kan se. Så jeg kører igen med min ESP, og så ser vi, om jeg kan lægge mig selv nede til et godt upshot. Og der er også lige husk at sige, at der er en Mando her. For sikkerhedens skyld, der er en sti herude, så hvis man kommer ud i skoven herude, så er det sådan lidt dangerous. Ja. Det er virkelig godt. Ja. Det var rigtig godt. Jeg tror, jeg ligger til et rigtig fint upshot op ad bakken derop. Der er sådan en bakke opad igen, så det er derfor, det kan holde så svært. Spot on. Jeg lå super godt. Dejligt! Nå. Beating grace, som altid. I dag er den sur. Jeg skal bare lade hende af. Miss Mando. Der er en dropzone. Det er gul 10. Lad os hoppe derned til. Han er flabbergastet! Jamen, vi prøver igen. Grace. Stadig sur. Nok endnu mere sur end før. Den ser flot ud. Ja, det var lidt weird, hvad jeg lavede med min krop, men... Det ligger derovre på færgen. Ja, nice. Fint, jeg kaster min Champion TL. Op mod kurven, den er deroppe af. Prøver at tønde den lidt over her. Ja, der er sgu putt, tror jeg. Kunne ikke være meget bedre. Det er lidt short, jo, men der er putt, tror jeg. Nice. Ja. Det er nok mit bedste upshot på den her i hvert fald. Nice. Tager bare samme disk foran. Skal bare deroppe af. Lykkeligvis. Slip ud af hånden, kunne jeg se. Ja. Ja, der er åben. Ligger dog ikke en træde. Ja, heldigvis ikke en træde. Ja, jeg skal bare lægge op her. Jeg håber i hvert fald, at jeg kan lægge op her. Stadig double bogey, men... Den Mando i starten var lidt tænderne. Ja. Okay, birdie chance. Op ad bakke. 7-8 meter. Hallo. Hvor er der ring? Rebound. Ja, dårligt. Par til mig så. Wow. Det er værd med at skræmme den væk. Nå. Par til mig. Se. Ja. Jeg kigger lige. Der er selskab ude på banen. Hul 15. En af de lidt mere tekniske. Det går meget ned ad bakke. Og så er det sådan en lille floater-agtig par 3. Jeg er ked af, jeg kaster min MD på en lille Annie, og så ser vi, hvad der sker. Det var alt for højt. Åh nej. Det var rigtig dårligt. Jeg prøver glæde.
Så bare den glag dernede af. Går bare i kålen. Svært er det ikke. Var det dårligt? Var det dårligt? Det var early release. Det var virkelig dårligt. Ej. Sovn. Sovn forhand. Den var lige ved at gå i. Skippede lidt langt. Ja. Ellers god. Japs. Lidt scary ned ad bakke. Jeg bruger bare en potter og prøver, så jeg kan lægge mig lige så stille. Please læg dig. Det gjorde den ikke. Ruller stadig. Det gjorde den ikke. Ruller stadig. Oh my god. Ja, den stoppede. Hvorfor er det så skævt? Nå. Nice part. Tak. Let's go. Bogey 7. Til mig. 120 meter par 3. OB nede på forbanen. Vi går den sure igen. Sure Grace. Late release, men er den pin high? Ah, tæt på. Ja, ja, lækker den nedad. Upshot til par i hvert fald. Prøv at gå lidt mere direkte end Jasper han gjorde. Den skal bare gå i, den der. Ja. Det var nok det bedste kast, jeg har lavet på den her side. Det er sgu meget fint. Tak fordi I så med. Ej, det var sjovt. Nå. Yes. Jeg landet her, måske 10 meter pot. Mere. Meget mere. Mere end 10 meter? Meget mere. 15? Ja. Ja, 15 meter pot. Der er stor sandsynlighed for at rulle himmer ned. Så det gør jeg jo. Nej, det er fint. Nice approach. Layup. Birdie. Birdie, birdie. Yes. God birdie. Hva? God birdie. Tak. Det var en fin par, kan man sige. Tak. Ja, så let dog. Den ligger der i. Det er godt, kameramanden. Den ligger der i. Den er der i nu. Yes, det er super. Yes, hold 17. 176 meter par 4. Stadigvæk, der er stadigvæk lidt OB i spil hernede. Fodboldbanen, hvis man tønder sin disk rigtig meget over. Men ellers så ligger, hvad hedder det, kurven over mod venstre side, den vej der. Så SP Nuke, vi prøver igen. Lige ud, lidt Annie, lad den arbejde tilbage igen, så ser vi, hvad der sker. Fuck, det er godt, det der. Damn. Jeg vil gætte på, det er en 135 meter kastet eller sådan noget. Jeg gætter bare nu, men damn. Det var crazy. Okay. Wow! Det er sådan, der skal se ud, det der. Wow! Jeg er jo bange for at ramme dieren. Sorry for at grine. Runde 2. Se om vi kan lave et værrekast. Kan man nok ikke. Og derfor kaster den i. Eagle. What? Gå i! Oh my god! Det var det der, det var faktisk sådan. Det var en meter short for at gå i. Den ligger lige ved siden af busken. Sagde jeg det ikke? Holy shit. Sagde jeg det ikke? Det var virkelig tæt på det der. Hold da kæft. Er du klar? Luna, det var et rigtig godt t-shirt. Jeg er helt åben og har lige et look her. Ja, fint. Yeah. Super. Ikke. Godt part. Tak.
Det var en birdie til mig, og Jasper han var lige ved at gå i. Jeg skreg gå i, jeg håber, I kunne høre det. Ja, det var godt, det kunne. Godt pot! Tak. Birdie, eller hvad? Ja. Sags han ad med. Bedste approach, han også har lavet. Han skriver med en eller anden. Min mor. Sorry, 104 meter. Sorry. Hvad? 104. Hul 18, 104 meter. Det er lidt mørkere, end da vi startede, men det har taget lidt tid, den her proces her. Så der er OB'en nede på fodboldbanen. Du vil ikke filme hullet, eller? Fodboldbanen er OB, og jeg kaster en Athena bare sådan på en lige vinkel, fordi hejseren den er sådan lidt lukket på grund af træet der, og anhejseren er også lidt lukket. Så jeg tager den direkte imod. Den er sgu lige lidt for lift. Ej, jeg håber, den bliver stoppet. Der er sådan lidt ned ad bakke deromme bagved. Jeg håber, at træerne har stoppet. Jeg prøver at gøre lidt det samme. Bare lige. Passion. Kaster bare lige. Prøver at kaste lige. Jeg kan ikke finde noget at kaste lige. Kommer altid sådan hejser ude i venstre side. Så. Nej, det var det samme. Ja. Please kick. Please kick. Please blive stoppet. Du blev stoppet. Den ramte tre. Den blev stoppet. Det var sikkert okay. Det var sikkert okay. Ja, det går okay. Nok. Det går. Så godt lukke øjnene med. Jamen. Nej. Når man allerede plus 20, så kan et ekstra 4 gange OB jo ikke gøre så meget. Den har været i. Altså, du gik jo ikke OB, kan man sige. Jamen, hvis... Ej! Pis os! Nå, det bliver så en par til mig. Sidste pot på dagen. Det bliver så en par for mig. Det der, det er nok sådan en god konklusion på, hvordan dagen er i dag er gået, ja. Tror jeg. Yes, så vores review på banen, den er lang og meget. Man skal gå ret meget op og bakke, ned og bakke, man bliver ret udmattet. Men i forhold til dens unikhed, i forhold til at man har noget længde på, og man har noget teknisk opadkast, nedadkast osv., så vil jeg give den her bane 9'er til de lidt mere øvede spillere, fordi den er meget unik, og jeg synes bare, det er en god bane overall. Yeah. Når det kommer til begynderne, så giver vi den nok 7 eller 8 ud af 10. For begynderen er det lidt svært, hvis der er meget brumbærkrat, og det er nemt at ende ud i det. Altså, vi vil nok begge to sige, at banen har stort potentiale for at ramme 9 eller 10 begge to. Ja. Hvis der bliver fikset lidt og lavet nogle flere tees og sådan lidt. Men nu er vi også en del af klubben, så vi ved godt, at der sker noget progress herude. Der bliver lavet 10 pads snart, og 10 skiltene kommer ordentligt op osv. Så ja, banen er jo selvfølgelig under konstruktion, men det bliver forhåbentlig en 10'er snart. Så men tak for at se med i dag. Tak for at se med. Det var Ebeltoft, banen. Og vi ses til næste review. Go for good and out. Har du kondi? Hvis I gerne vil være med til at spille klubafterne sammen med os, det sker hver onsdag 17.30. Der mødes vi herude og hygger og spiller, og nogle gange får vi lige en cola eller en solvand bagefter eller en øl. Så der plejer at være en Discord Matrix åbnet op. Inden, nogle timer inden, eller en dag inden, hvor man kan tilmelde sig, så man kan se, hvem der kommer. Okay.